minus med in mente. Vi skal minus 34 med 29. Vi husker, at det største tal altid skal stå øverst. Vi starter bagfra med enerne. Vi siger 4 minus 9. Det kan vi ikke, for 4 er mindre end 9. Så må vi over og låne. Vi låner en 10'er. Det gør vi over fra 3'eren. Det vil sige, at vi faktisk har 2 tilbage her. Det husker vi. Nu skal vi lægge 10 og 4 sammen herover, så der står 14 minus 9. Det kan vi godt, og det giver 5. Så går vi over til 10'erne. Så husker vi, at vi lånte en 10'er fra 3'eren, så der faktisk er 2. Så det vil sige, at det giver 2 minus 2, og det giver 0. Husk 2 streger under facit. 34 minus 29 er 5.